Så blev det kraftedeme onsdag. Så er det fandme onsdag. Nej, hvor er det onsdag. Og hvad spiser man om onsdagen? Onsdagsnegl. Skal vi ikke bare komme i gang? Jo, vi skal starte med at lave noget dej. Jeg ved ingenting om det her. Hold da kæft. Åh, for helvede. Ja, du skal... Ja. Og så en hånd, ikke? Ja. Skide godt. Nu mixer vi. Ja, så går du bare i gang. En dejlig dej. Ja, Kan du mærke det? En dej elsker bold. Helt op og køre hold. Give me some love. Give me some love. Den skal have kærlighed. Skal have love. Og så skal den bare op i en skål, og så skal den bare stå og hæve. Ramonce. En lille bid. Godt med kanel. Helt sygt, det er hårdt. Så er der mums. Har du en kagerulle? Ja. Ingen kagerulle. Så ruller vi. Kom, lad mig rulle der. Jeg har aldrig været så stolt af mig selv. Ja. Ikke? Onsdagsdurum, kan vi kalde det. Så skal de lige trykkes. Så bliver det onsdag. De ser gode ud, de De her. ser klasse ud. Lille smule forskel. Det må man gøre, som man vil. Jumbo. Onsdagsnegl. De kunne godt have været endnu større. Sådan er det. Skål på det, gamle Skål på Jas. det, gamle. Den taler for sig selv. Den er sat med juicy. Alt spiller. Det er en snegl, du gerne vil have hver onsdag. Ude i køkkenet. Hver onsdag. Hver onsdag. Fra nu af. Det er fandme gode sager. Og nu kan jeg få